Jeg kan få mere op, mand. Nu filmer den. Det kilder. Der er meget, mand. Er du syg, mand? Kom så, Tommy. Op med den. Jeg gælder det andet nummer. Slap af. Tror du ikke, du kan få fat i den nu? Jeg skal mere, tror jeg. Kom nu. Du kan godt. Nu kan du godt tage den. Der er ikke mere, mand. Nej, til du gør. Det gør du. Nej, stop, mand. Nej! Hvor er den? Hvor er den? Jeg ved det sgu. Hvor er den? Det er ikke snor. Okay, bræk dig nu. Eller sådan, du ved. Jeg har ikke fundet gennem munden, mand. Kom nu. Nej, nu er det væk igen. Nej. Er du klar? Ja. Nej, det er Buddy Holly snor. Du er godt klar, hvor den har været. Er du sindssygt? Er du syg, der står, mand? Den er oppe i min næse. Ja, det ved jeg sgu da godt. Skal vi? Ja, og så tager du den op igennem næsen. Og så langt her. Okay. Så er det snor. Nej, det er så sjovt det andet. Kom så. Okay. Hold den. Hiv den ud igennem munden. Helt ud. Jeg får lige taget det andet billede, og så kigge på Anders næse.